ser vi, hvis naturens beredskab. Det er til fjernsyn. Vi ser det naturens vidunder. Pindsvine parer sig. Og i øjnene mener, det er hænden, der lever øverst. Jeg hører det knirker nu. Ja, nu tror jeg, hun har gjort sig utilnærmelig. Hunden har rejst pigene. Hunden har rejst pigene. Yeah.